Martin hed. Det er lidt bedre end billedbladet. Og det er ham, han har jo også en fint på det. Hører den. Ja. Jeg siger mig ikke en skud. Men den kan jeg heller ikke komme ind på grund af... Den er rigtig top. Jeg kan kun ligge på en side af gangen. På den lille maskine. Står det godt. Den kan ikke følge med. Den forstår du godt. Men den forstår du godt. Men det forstår jeg ikke. Det irriterer mig. Ole! Kom med dreng! Nej, for helvede med. Jeg kender jo dine følelser i musikverdenen. Tror jeg nok. Eller gør jeg nu også det? Her er en lille smule inspiration. Nu håber du får fornøjelse af. Inspiration. Ja, jeg får hvad? Ja, du får fornøjelse af. Følelser og inspiration. Ja, tak. Det er sådan noget poppet noget. Nej. Jeg siger følelser og inspiration. Jeg kunne jo sagtens komme på et eller andet. Jeg har jo Det er ikke noget frækt med. Om nogen af dem sidste 60'erne. For helvede, man kan Startede succesen, og størrelsen på deres pengepunkt, den steg lidt med over. Er det Beatles? Det er noget med Beatles. Nej, jeg tror ikke. Det er nok... Hvis det er fra 60'erne? De rullende sten. Jeg tror, det er Stones. Ja. Nej, for dig. Tak skal du have. Du skal sætte den ind i tidsrejsen. Fordi alle DVD-spillere i dag er kodet sådan, at de selv laver en skærm internt. Må vi se facaden, Ole? Ja, vi skal se facaden. Ja. Nej, hvor... den er god. Den har du ønsket dig, tror jeg. Hvad skal jeg bruge den til? Hvad er det? Det er et Du må godt ikke tage den armbræt. over hovedet, fordi så kan du blive kvalt. Ja. Det er sådan efterfølgeren til VHS. Nej, det er efterfølgende af Beatles White Album. Ja. Hvad med åbne lortet, mand? Beatles Silver Album. Og Princess Black som bliver trukket tilbage fra markedet. Kæft for dævlen. Åbne lortet. Det er typisk de to. Ævlebævle. Sniksnak. Nej! Det var der ikke nogen af. Den håber jeg ikke, du har. Nej, Men nu har du. Vent og vent, nej. Hold da kæft. Det er live. Kan vi så lige få facaden? Og jeg kender ikke nogen af nummer. Nej, Ole, for helvede. Ikke umiddelbart. Nej!